Hej alle sammen, og velkommen til. Jeg er fandme lige løbet frem og tilbage, fordi jeg hele tiden har glemt et eller andet. Men jeg sidder nemlig nede i skuret lige nu, og jeg tænkte lige, at vi kunne gøre det lidt anderledes, end vi plejer at gøre. Og så rykke hernede. For det er ikke så tit, vi gør det, og det er ikke så tit, vi er hernede, for der lugter helt vildt klamt. Og i dag har jeg taget spørgsmål med fra Instagram. Hvis I følger med ind på Instagram, så kan I nemlig holde jer opdateret på, hvornår jeg laver sådan nogle askmis her. Så lægger jeg altid et billede op og skriver, at nu kan I stille mig spørgsmål eller et eller andet. Men jeg tænker lidt, næste ask, Christian, det tror jeg nemlig bliver spørgsmål for YouTube. Så hvis I har lyst til det, så kan I allerede stille spørgsmålene lige nu og her. Men vent lige lidt, for det kan være, at spørgsmål kommer med i den her. Har du ingen videoidéer, siden du laver en askme? Jo, jeg har rigtig mange historier. What? Du var ikke lige det, jeg skulle sige. Jo, jeg har rigtig mange. Jeg har rigtig mange videoidéer, og der er rigtig mange ting, jeg skal have filmet. Jeg har noget, der skal filmes med Kasper, Rasmus, Frederik, min lillebror. Lige nu, der venter jeg sådan lidt på, at det kan gøres, og så kan jeg lige sådan lave noget i mellemtiden, og så laver jeg sgu lige en AskMe. Og alligevel, så er der også 2 måneder siden, jeg lavede en AskMe. Jeg har en lille smule svært ved at lægge AskMe på hylden, fordi jeg sådan har lavet det i så lang tid nu. Så synes jeg også bare, det er mega hyggeligt. Er du bedst til at lægge lagen på, eller dynebetræk? Jeg er 100% sikker på, at jeg er bedre til dynebetræk, fordi når jeg lægger lagen på, jeg ved ikke, hvad fuck der sker. Jeg har sådan en kæmpe seng, så det er også mega irriterende at lægge lagen på det, men hver gang jeg prøver på det, kommer det lige op på den ene side, den anden side, tredje side, og så den sidste side, den fucker bare op. Bliver det aldrig kedeligt at være YouTuber alene? Jo, det kan godt, eller jeg vil ikke kalde det kedeligt, jeg vil kalde det sådan lidt, hvad er det, jeg vil sige? Det kan godt blive sådan lidt ensomt på en eller anden måde. Altså ikke fordi jeg er mega lonely eller noget som helst, fordi jeg kan jo bare tage... Jeg har jo ikke rigtig noget sted, jeg skal være. Nogle gange så kunne jeg godt bruge, at der var en eller anden til sådan at guide mig op. For eksempel så er det sværere nogle gange at komme op i gear, når man er en. Og det er også derfor, det er mega fedt at lave kollaps og sådan noget. Det er mega, mega nice, fordi så er man 2 om det, og så er man meget mere på. Men alligevel så tror jeg også, det bliver for meget, hvis der var 2 Christianer. Eller hvis du forstår, hvad jeg mener. Stubilogos, eller 3, måske 4. Jeg ved det ikke. Jeg tror måske, det er meget godt, at det kun er mig. Hvordan ser din fremtid ud? Ja, det ved jeg fandme ikke. Men jeg håber fandme, at den ser god ud. Din favoritkage. Jeg ved synes ikke, hvad der er med internettet og kage. Men jeg synes, kage er totalt overvurderet. Kage er frødere nok. Men så frøderen er det fandme heller ikke. Jeg synes bare, kage det godt kan gå hen og blive for meget. Jeg er mere til sådan lidt slik. Det kan jeg fandme godt lide. Min yndlingsslik. Det er i hvert fald surt slik. Subscriber du til fans YouTube-kanaler? Jeg subscriber til det, jeg synes, der er mega nice at se, og noget, jeg godt kan lide at se selv. Jeg ved i hvert fald, der er nogle af jer, der er ude, som jeg subscriber til, som i hvert fald er sådan fans, eller godt kan lide at se mine videoer. Hvilken sygdom vil du aldrig ønske at få? Jeg tror sådan lidt alle sygdomme. Det er ikke så fedt at have en sygdom. Så hvilken som helst kunne jeg ikke tænke mig, hvis I forstår, jeg gider ikke have nogen sygdomme. Hvad synes du om bodybuilding, eller bare fitness generelt? Har du selv været fitnessaktiv? Jeg har aldrig nogensinde... Jo, jeg har faktisk... Der var lige på et tidspunkt i periode i min efterskole, hvor jeg trænede en lille smule nede i deres fitnesscenter. Det var fucking fedt. Det synes jeg var mega nice. Jeg kan godt forstå, hvorfor folk godt kan lide at træne. Min træning er bare ikke lige mig. Ser du stadig Ali? Der er rigtig mange, der har spurgt mig om det, siden jeg stoppede på efterskolen. Men ja, jeg ser faktisk stadigvæk Ali. Det er ikke så lang tid siden, jeg var hen og besøg ham i København. Og det var mega chilleren. Så ja, det gør jeg. Hvorfor er dine forældre aldrig med i dine videoer? Aldrig er fandme et hårdt ord at bruge. Min mor har været med en gang. Og min far har været med en gang. Der er nogen, der tror, at mine forældre er skilt. Der er også nogen, der tror, at min far han er død. Min far var lige med i et hurtigt glimt i HG Brænde-videoen, og så var han ellers ikke rigtig mere med. Er der en person, du så op til, da du var lille? Der var fandme mange personer, for jeg kunne ikke rigtig gøre andet jo. Jeg var sådan lidt tunget. Det var lige sådan at kigge op. Jeg var fandme lille, da jeg var lille. Lille, da jeg var lille. Det var overhovedet ikke sjovt, den her. Har du nogensinde fået at vide, at du ligner en pige med dit lange hår? Ja. Det har jeg, og jeg har faktisk fået det at vide et par gange. Allerførste gang, jeg nogensinde mødte min oldemor. Jeg har kun mødt hende 2 gange desværre i mit liv, inden hun døde. I hvert fald en af de gange, der jeg mødte hende, der kan jeg huske, at hun fortalte, eller spurgte min mor, som de snakkede omkring mig. Og så spurgte hun, hvor gammel er hun? Til mig. Hvorfor hører vi ikke mere til din kæreste? Er I ikke interesseret i at lave en video sammen og så videre, eller kan du fortælle noget om jer? Jeg har stadig en kæreste, ja, og til august har vi været sammen i 2 år, så det er sådan en rimelig godt stykke tid nu. Jeg er ikke interesseret i at lave videoer med hende på den måde, fordi man ved aldrig nogensinde, at det kan gå galt. Altså, jeg er sindssygt glad for min kæreste lige nu, men man ved aldrig nogensinde, og hvis vi lige pludselig slår op, så ligger der en eller anden kæreste-take-video på nettet i sindssygt lang tid, og det vil jeg helst gerne undgå. Men i hvert fald i de sidste 2 år lige nu, så har jeg ikke rigtig haft nogen sådan en idé om at lave en kærestetag eller noget som helst. Jeg kan godt finde på at tage min kæreste med i nogle videoer, bare sådan for at tage med, men det skal ikke være sådan en hel video eller noget som helst. Det har jeg godt nok gjort før, men
I forstår godt, hvad jeg mener. Nævn nogle af dig og dine venners ord og udtryk og forklare. Eksempelvis ord som Akawi, Mathias og sådan Kasper og sådan alle mulige andre af mine kammerater fra Odense. Vi siger nogle mærkelige ting, og det er noget, jeg sådan har arvet lidt for Mathias og Kasper af. For eksempel Kowi og Akawi og Akawi for eksempel. Det er akavet, bare med i Akawi. Der er for eksempel et ord som Koya, som er lidt svært at forstå, fordi det er en sådan blanding mellem nøja og kogeren. Så det er sådan lidt, man har lidt kogeren over det, men så det er stadigvæk lidt nøjeren. Hvem vil du dø med? Jeg tror, hvis jeg nogensinde skulle dø, så tror jeg for alt i verden, jeg vil undgå at dø med nogen. Jeg vil sådan undgå lidt at trække nogen med i døden. Det vil være lidt nøjeren. Det vil måske heller ikke være så sødt af mig. Det var alle de spørgsmål, jeg havde for i dag, og tusind tak for med. Jeg håber virkelig, I har nydt det. Husk, hvis I godt kunne tænke nogle flere askmis, eller bare generelt nogle flere videoer, så flæk nogle thumbs fuck up. Og så smid en kommentar, hvis I har lyst til det. Det bestemmer jeg helt selv. Subscribe, hvis I vil have mere. Det må I meget, meget... Der er en fugl. Mega sødt på. Husk at følge mig på Instagram. Husk at følge mig på alle de andre sociale medier. Der står hele molevitten nedenunder. Så tusind tak for med. Kan I have det godt. Hej, Jack.